kan se, så er vi faktisk i gang med endnu en Box Banana video, hvor det bliver faktisk julespecial den her gang. Der er egentlig ikke så meget juletema i det, men det er faktisk os, der prøver Nerf, eller egentlig mig. De Nerf, jeg har fået julegave, så først så vil jeg starte op med sådan en Nerf her. Det er en lidt mindre en, kan du se. Så vil jeg så teste dem. Det fede i det her, det er, at man får det til at gå hurtigt. Jeg har lyst. Og så har vi så den her, som altså er rigtig hardcore. Og så har den 4 skud siden, så har den 3 skud her, og så 1 skud på skuddet med så. Jeg bliver altså så lidt, indtil den kommer mere armor tilbage. Og det var så faktisk alt den samme, hvilket var en del. Det var den gun. Så har jeg så den her, som der også er rimelig god. Det var hele magasinet. Og det gik hvilket også sådan rimelig godt. Så har vi faktisk kun den sidste igen. Ja, men det var faktisk alt Nerf-krig, eller Nerf-testning for i dag. Senere hen, vi kan ikke sige, hvor lang tid det præcis går, men om nogle dage, så vil vi så lave en Nerf-krig. Der er lidt sejere. Udenfor eller indenfor, det ved vi ikke helt endnu. Nå. Hej. Så gjorde de det. Hej, og det var så slutningen af den her film.
Hvis du kan lide videoen, så husk at give os en like og eventuelt kommentar, hvis du har lyst. Jamen, ellers så vil vi se jer næste gang. Farvel. Hej, vi